Hej, det er Lone fra Krogkunst. Jeg vil gerne vise, hvordan du finder appsene til My Sonet for henholdsvis Faf og Husqvarna. Jeg åbner App Store, og så søger jeg Faf. Og så kommer de aktuelle Faf apps op. Dem, der er aktuelle, det er My Sew Notice, hvis det er sådan, du har en wifi-maskine. Den kan fortælle dig, hvornår dit broderi er færdigt, hvornår du skal skifte tråd. Så er det Creator Queue, hvor du henter vejledninger til at sy forskellige projekter, og også gemmer de vejledninger, eller finder de vejledninger, du har gemt fra for eksempel vores adventskalender. Den sidste aktuelle hernede, det er Image Stitch, hvor du kan lave et broderi fra en tegning og sende den direkte til enten MySonet, din MySonet-konto eller til din wifi-symaskine. Thread Cashier herovre til højre er en app, som i øjeblikket ikke virker. Jeg kan også finde Husqvarna's. Sådan, så kommer de tre tilsvarende Husqvarna Viking apps op. Den første, My So Notice, er også babyalarmen, altså den app, der kan fortælle dig, når din wifi-maskine skal have skiftet tråd eller et broderi er færdigt. Så er der JoyOS Advisor, hvor du finder syvejledninger og projekter, og også finder de vejledninger fra for eksempel vores adventskalender. Og så er der her Quick Design, hvor du kan lave tegninger eller billeder om til små broderier og sende dem direkte til din wifi-maskine eller til din Sonet Cloud. Jeg har hentet alle de her apps ned, så det behøver jeg ikke at gøre. I stedet for logger jeg lige ud her, og så går jeg ind i min app, og jeg åbner JoyOS Advisor, og så logger jeg ind på min konto. Hvis I går ind heroppe i tandhjulet, kommer I ind i indstillinger. Herinde kan I gå ind og logge af, og I kan gå ind og finde ud af, om I vil sende data til MySonet, men I har også mulighed for at registrere en maskine. I øjeblikket er det kun muligt at registrere wifi-maskinerne. Appen kan ikke se, om I har en wifi-maskine eller ej, så har I ikke en wifi-maskine, så trykker I bare på en af de her maskiner, og det er uanset om det er Faf eller Husqvarna-appen. I trykker bare på en af maskinerne, og så er appen glad. Det skal altså ikke forhindre jer i at bruge de her apps, selvom I ikke har en wifi-maskine. Gå lige tilbage, og så kan I se her ligger de forskellige muligheder, der ligger herinde i appsen, og hernede i bunden, der er der et felt, der hedder My Sonet. Og klikker I på den, så kan I se, at der ligger mit testprojekt, og her ligger et af de projekter, som vil komme ud i løbet af december måned. Rigtig god fornøjelse med MySonet-appsene.